Hej og velkommen til. Jeg hedder Karina Bundgaard, og jeg vil gerne invitere dig med til en gratis guided healingsmeditation, hvor vi skal arbejde med oprindelighed. Det er den første af i alt 5 guidede meditationer, som alle arbejder med oprindelighed på hver deres måde. I den første del er temaet at finde ind til dit oprindelige selv, og derigennem få støtte til at knytte en tættere kontakt til udlevelsen af dit oprindelige jeg. Der er gennem tiderne skrevet, reflekteret, filosoferet meget over, hvad selvet og jeget det er. Og den måde, som jeg arbejder med begreberne på, er fra et udgangspunkt, hvor selvet er en slags skabelon, hvor igennem vi har kontakt til oprindeligheden af alle de bestanddele, vi er, som det væsen vi er. Og jeget er den udlevede del af selvet. Ved at få en dybere og mere ren kontakt til de oprindelige bestanddele i os selv, så vil det gøre, at vores intuition omkring de træk, der er i os, vil blive stærkere, når vi går i livet. At vi bedre og mere rent kan mærke de signaler, vi får fra vores højere selv og fra vores sjæl. At vi bedre og mere rent er i stand til at mærke og afkode de træk, som der bliver sendt til os fra vores menneskelige instinkter. At samklangen mellem alle de bestanddele, vi er som menneske, også vil blive mere ren og mere harmonisk, fordi de tydeligere kommer til udtryk i den, vi er lige nu. Meditationen er styret af Kilden og Kuan Yin, som hver især forestår den del af healing, hvor de har deres særlige kompetencer. Kilden forestår den kosmiske healing, heriblandt kontakten til vores sjæls oprindelse, og til de dimensioner, der ikke hører sig jorden til. Kuan Yin, hun forestår den del af healingen, som har med de menneskelige aspekter og den menneskelige adfærd at gøre, og forestår også den hjerteåbning, hvor igennem den kosmiske healing bliver lagt ind gennem. Det eneste du skal gøre for at modtage healingen, det er at tilmelde dig med dit navn og din e-mailadresse herunder. Du har mulighed for både at deltage live, når healingen afholdes søndag den 11. januar 2015 kl. 20.30. Men du vil også modtage et link, så du har mulighed for at se videoen igen, eller gense den, hvis at du har lyst til begge dele. Så ligegyldigt hvad, så håber jeg, at du vil tilmelde dig med dit navn og din e-mailadresse. Jeg siger tak for nu. Jeg hedder Karina Bundgaard.